Hej alle sammen, og i dag der skal vi prøve at taste-teste den her slikkepind skal jeg tage ned i det her slim, som I kan se, og så hedder den det her. Og nu prøver vi lige taste-teste den. Og jeg har købt den i normal. Ja, der er meget sukker i, og det er lidt surt. Men for mig så giver jeg den 8 ud af 10. Og så skal vi prøve en anden her. Og den hedder Philip i Peanuts. Og den skal vi prøve at smage nu. Og det er med hvid chokolade og saltkaramel. De ser sådan her ud. Lad os lige prøve at smage. Og de ser sådan her ud indeni. Ja, jeg giver den 9 ud af 10. Men den er også god. Den er måske der bare lidt for meget sukker i. Men det smager fint. Vi ses.